skal lige gå lidt væk. Åh, det er vel 3 meter, er det? Nej, det er mere. 5? Sådan? Bare gå længere væk. Må man ikke filme politiet? Jo, det må du godt, men du går længere væk herfra, når vi er gammel politiforretning. Åh, nu er vi, altså, jeres jurister siger 3 meter for en fredelig enig også. Den er jo fredelig lige indtil i bankgarm. Derfor er det meget godt at filme. Det er sådan en form for beskyttelse af ham. Det er jo ikke sikkert, at han er interesseret i at få... Nu var han jo på det ofte tilgængelige område, ligesom du også er. Så må man jo gerne filme. Så er det jo ikke, hvad han er interesseret i. Eller hvad du er interesseret i. Ja. Og vi er i gang med en politiforretning, så kommer der jo personfølelse om oplysninger. Ikke? Så gør du ikke noget, du står så tæt på, så du kan høre dem med. Så bliver vi nødt til at beskytte borgeren, ikke? Det er godt. Ja. Har du noget imod, at vi filmer? Må vi godt filme dig? Det er godt, Nickelmann. Det er for din egen sikkerheds skyld. Jeg er jo kendt for at slå folk. Nu så vi det jo igen i går. Der var lige nogle gode nyrehug der.